Hjernerystelse er et let hovedtraume. De konsensusbaserede diagnostiske kriterier for hjernerystelse er vist i denne figur. Flowchartet indeholder 6 kriterier og 3 mulige veje til at stille diagnosen hjernerystelse, som alle starter efter afklaring af en plausibel skadesmekanisme. Den første vej til diagnosen er 1 eller flere observerbare kliniske tegn. Anden vej til diagnosen er 2 eller flere symptomer og minimum 1 klinisk fund. Den tredje vej er abnorme fund ved scanning. I det første kriterie afdækkes, om tilstanden skyldes en plausibel skadesmekanisme svarende til hjernerystelse. Har hovedet ramt et hårdt objekt eller overflade? Har hjernen været udsat for en hurtig frem- og tilbagebevægelse? Er hjernen blevet påvirket af trykbølgen fra en eksplosion? Afdækningen er baseret på patientens egen beskrivelse og eventuelle vidneberetninger. Hvis der ikke er en plausibel skadesmekanisme, kan diagnosen hjernerystelse ikke stilles. Herefter afdækkes kriterier relateret til kliniske tegn, symptomer eller fund, der tyder på en påvirket hjernefunktion. Kriterie 2 omhandler observerbare kliniske tegn. Det kan være observerbar ændring i mental tilstand, f.eks. en langsom reaktion på tiltale, ude af stand til at følge opfordringer, agiteret adfærd eller desorientering. Det kan være påvirket indlæring og hukommelse i de første 24 timer efter skadeshændelsen, bevidsthedstab i op til 30 minutter efter skaden, eller akutte neurologiske tegn, f.eks. påvirket motorisk koordination, krampeanfald eller stivhed. I kriterie 3 om symptomer skal minimum 2 symptomer være fremkommet eller forværret i de første 72 timer efter skadeshændelsen, for at kriteriet opfyldes. Det kan være fysiske symptomer som hovedpine, kvalme, svimmelhed, problemer med balancen, problemer med synet, lysfølsomhed eller lydoverfølsomhed. Det kan være kognitive symptomer, at patienten er omtoget, mentalt langsom, har problemer med koncentration eller hukommelse. Det kan være emotionelle symptomer, f.eks. irritabilitet eller labilitet. Det kan også være, at patienten selv oplever ændring i sin mentale tilstand, f.eks. er forvirret, desorienteret eller fortumlet. Vær opmærksom på, at symptomer over tid kan variere i natur og intensitet. Kriterie 4 kræver positiv fund i mindst en af følgende tests. Modificeret Balance Error Scoring Scale, MBES, er en valideret test af patientens balance i 3 forskellige stående positioner, eller modificeret vestibulær okulomotorisk screening, MVOMS, som er en valideret test af patientens vestibulære og øjenmotoriske funktioner. Begge tests er simple og ikke tidskrævende at udføre. Se eventuelt de særskilte vejledningsvideoer om MBES og MVOMS. Kriterie 3 og 4 er gensidigt afhængige. Symptomer skal understøttes af objektive fund og omvendt. Der skal således være minimum 2 symptomer og minimum 1 positiv test til stede, for at hjernerystelsesdiagnosen kan stilles med disse 2 kriterier. Kriterie 5 omhandler brug af strukturelle billedscanningsmetoder. Scanning af hovedet er kun sjældent nødvendig for at diagnostisere hjernerystelse og anvendes kun til at udelukke anden indlæggelseskrævende hovedskade. I 6. og sidste kriterie afgøres, hvorvidt patientens kliniske tegn, symptomer eller fund er relateret til hjernerystelse, og altså ikke bedre forklares af andre faktorer, f.eks. stof- eller alkoholpåvirkning, eller en akut belastningstilstand, som f.eks. psykisk traume. Hvis patienten opfylder kriterie 1 om plausibel skadesmekanisme, men ikke sikkert opfylder andre diagnosekriterier til at stille diagnosen hjernerystelse, så kan diagnosen mistanke om hjernerystelse anvendes. Det gælder, hvis der er tilstedeværelse af 2 symptomer uden kliniske fund, hvis der er 2 kliniske fund, men ingen symptomer, eller hvis det er uklart om kliniske tegn, symptomer eller fund kan være forårsaget af andre faktorer end hjernerystelse. Patienter med diagnosen mistanke om hjernerystelse skal håndteres og behandles på samme måde som patienter med diagnosen hjernerystelse.
Denne instruktionsfilm er lavet af Dansk Center for Hjernerystelse. Hvis du vil vide mere, så find vores øvrige film og materialer på dcfh.dk.